Hej. Jeg hedder Jakob, og for et stykke tid siden, der var jeg med i en film, der hed Jens. Jeg spillede dog en birolle. En birolle af en person, der hed Lars. Ja, meget musikalsk person, der måske var sådan lidt skør oven i hatten. Men ja, mere i forhold til den her film Jens. Jeg sagde, at det var et stykke tid siden. Mere præcist for et år siden. Meget, meget præcist et år siden. Faktisk, så lige om lidt, så er det et års jubilæum til filmen Jens. Og det har os, der har været med til Jens og lavet Jens sammen, det har vi tænkt os at fejre lidt på en måde. Vi har nemlig tænkt os at vise nogle alternative scener, som ikke er blevet brugt af den ene eller den anden grund. Flere af dem, fordi det var meget sjovt, men måske ikke lige nødvendigvis passede ind i vores tema til den film og det vi ville med den film. Så jeg vil sige, at vi er glade for nu at kunne fejre et års jubilæum med filmen Jens. Og vi er glade for at kunne vise de her scener. Så nyd dem. Ses. Hvordan skal jeg så tage dig derude, mens jeg... Jamen, så har du da din telefon. Det er stadig noget dårligt uden sin telefon. Ja, jeg ved ikke, om det er rigtigt for mig. Jeg ved, hvordan du har det. Men i det mindste, så havde du da fucking valg. Jeg havde ikke noget valg. Godnat, drenge. Det er en rigtig speciel uge. For os alle. Hold kæft, den nar. Ja, han er fandme sådan. Ja, han er værre end dig. Slap dig af, det er jo bare for sjov, ikke? Hvorfor så ikke, at jeg slapper lidt af? Farvel, venner. Så det var de klip og ting, og de videoer, som vi gerne ville vise jer fra det her jubilæum til Jens. Så det er filmen Jens. Yay! Det var dejligt. Men der er også noget nyt på vej. Ja, vi har været produktive her. Så der kommer sådan en ny film. Jeg kan ikke sådan sige så meget om den endnu, men der bliver nok en lignende humor med, og der bliver nok også nogle genkendelige folk her og der. Tja, hvad tror I det kommer til at handle om? Jeg tror også, der kommer noget mere mystik ind i det. Lige meget hvad, så kommer der her en lille teaser til det, der kommer. There exists an urban tale, a tale about a human-like ape lurking deep within the woods. This creature has been a huge mystery to mankind for thousands of years. Many have laid claim to have seen this elusive creature, but very few have any evidence of its existence. What little evidence the world has of this creature is either easily proven to be fabricated or shows only a glimpse of its silhouette. We have sent a team of highly professional staff out to find this creature and once and for all prove its existence. They will set out on a hunt in